Du har aldrig ville tale om din familie, og nu vil du det over. Danny? Ja, det er Danny. Sig et eller andet, mand. Hvem er du? Jeg synes, du skulle lade være. Lad det ligge, skat. Jeg skal bare til begravelsen. Jeg skal tale med Danny. Jeg er hans søster. Danny! Kender vi hinanden? Stopper man nogensinde med at have familie? Har du mødt min søster før? Det er Sanne, og det er Sofie. God tur hjem til København. Bor de hos din far? Hvorfor siger du hedder Mathilde, når du hedder Sara? Er det her din? Har vi lavet andre tegninger? Der er et yndigt land. Nej, der var et yndigt land. Det er kraftedeme med mange år siden. Hvorfor er der lås på jeres dør? Hvorfor kan man ikke åbne den indenfra? Vi bliver nødt til at gå nu. Hvem var alle de mænd, der var hjemme hos jer i går? Bare nogle gæster. Der er ingen, der siger noget her. De tør ikke. Du filmer ikke mit ansigt, hva'? Rør, far, vil jeg? Far elsker os.